Først lige at være inde og prøve at lige spille med på sådan den måde, vi gør det på her i hvert fald, ikke? Så kan det sgu ikke lade være. Jeg er Per Jensen, og jeg er træner her i klubben på motionsfloorballholdet 60+. Og hvad hører jeg mere? Vi ansøgte normalt sponsoratet, fordi vi manglede nogle penge til nogle ens trøjer. Der blev vi valgt ud, og det var vi jo da selvfølgelig meget glade for. Det er jo et sammenhold og et venskab, man har fået på sine gamle dage, der er slet ikke til at forstå. Vi er jo gode venner alle sammen. Og det havde man nok ikke ventet som 73-årig skulle få 40 nye venner. Så det er dejligt.